sammen, jeg skal fortælle jer lidt om sæbebobler og hvordan de egentlig fungerer. Fordi vi har sådan en flot maskine herovre, og en masse herovre, som man selv kan blæse. Så der er fyldt med bobler her på pladsen, men hvordan fungerer de egentlig? Altså, bobler, dem laver man jo ret let. Der er bobler i alle mulige ting. Hvis man har sodavand eller noget med koldioxid i, så kommer der til at være bobler. Og der kommer også til at være bobler i sæbe, hvis man bare står og vasker op eller står og leger lidt med det. Så, men de her bobler, de er jo ikke det samme som det, man kommer til at lave, når man står og vasker op. De her bobler, de er lavet med en rigtig god blanding af vand og sæbe. Og så måske en smule glycerin, det kan der også komme i. Så når man laver det her, hvordan fungerer de så? Jo, altså, de fungerer ved, at vand har noget, der hedder overfladespænding. Og det sørger for, at hvis man nu så har set en dråbe, så er det ligesom om, at den laver sådan en fin lille bue. Og den er jo allerede meget fin, men sådan en dråbe, den flyver jo ikke til værs. Og det er simpelthen fordi sæben, den gør den her overfladespænding endnu mere stærk. Den gør den endnu mere elastisk, så man kan putte luft ind i. Så det er simpelthen bare en beholder af vand og sæbe, som der har luft ind i, som der så flyver til værs. Måske har jeg ikke mærke til, at boblerne fra maskinen flyver ikke helt lige så højt op, som boblerne, når man selv blæser dem. Det er fordi, at grunden til, at de flyver op, det er fordi, at du putter din kropsvarme over. Så når du puster, så har du simpelthen en ånde, der er varmere end luften omkring det, så de flyver til værs, fordi det gør varm luft. Men maskinen, den kan ligesom ikke lave varm luft på samme måde, den har jo ikke en kropsvarme, så det kommer ikke lige så højt op. Hvornår opdagede man så først? Hvornår begyndte man rigtigt at lave sæbebobler? Altså sæbe, som vi kender det, det blev lavet for 5.000 år siden med nogen, der hed sumererne nede i Mellemøsten. Og de lavede altså sæbe, og de lavede vand, og allerede der begyndte man at lave bobler. Det var ikke helt så god som den, vi har nu, men man kunne godt lave bobler. Og faktisk så er der rigtig mange billeder af børn, der leger med bobler, sådan især i 1700-tallet. Så man kan finde billeder og beviser på, at børn leger med bobler allerede der. Men de bobler, de er bare seje. Så var der en fysiker, der hed James Dewar, som der lavede en boble, som der, han kunne få til at leve i 108 dage. Det vil altså sige cirka 3 måneder. Den simpelthen bare stod der, og den var 32 cm i diameter, og så kunne han holde den i live. Det var sådan rimelig en stor rekord. De her, som vi laver her, de blev sådan rigtig lavet i 1800-tallet. Der var der et firma, som der begyndte at lave sæbebobler på den næsten samme form af de der beholdere, som man nu kan lave. Så de begyndte at sælge det, og det blev rigtig populært, hvilket vi godt kan forstå, for bobler de er sjove. Så, her er noget smule fun facts omkring bobler, fordi nogle af jer har måske set billeder af frosne bobler. De er virkelig flotte. Det er simpelthen bare bobler, og så er de været ved under minus 15 grader. Det kommer ikke så tit i Danmark, men det kan der komme i Rusland og sådan nogle kolde steder. Så der er frosne bobler, og så kan de simpelthen fryse i luften, eller når de lander, og så kommer der sådan flotte, snefnug-agtige tegninger over det. Det der, måske har jeg lagt mærke til, at der er nogle farver i boblerne. Det er fordi, at lyset fra solen, det er helt hvidt. Når det kommer ind og møder den her membran ude om, som sæbeboblen består af, så spalter det, og der kommer mange flotte farver. Og siden der også er to sider, så kommer det op, og det spaltes i begge sider, så det bliver rigtig flot. Mange forskellige farver, fordi det brydes forskelligt. Fordi tykkelsen på sæbeboblen kan også godt skifte farve. Hvor tynde er sæbebobler så? Ja, de er altså 0,00015 cm tykke. Altså, det er ikke meget. Det er virkelig, virkelig tyndt. Men igen, tykkelsen den ændrer sig, når jo længere de har været. Det er også derfor, at de popper, når de kommer højt op. Det er fordi, at vinden sørger for, at det der kommer ned, så bliver tung i bunden, og så popper det. Grunden til, at den er rund og ikke firkantet, det er fordi, at den vil gerne være så lille som overhovedet muligt. Så den trækker sig sammen, og den laver en rigtig flot geometrisk form. Men man kan faktisk også godt lave en firkantet boble, hvis man nu har flere bobler, som der sidder sammen, og så puster man en boble ind i dem. Så hvis man nu har et sugerør, så kan man faktisk puste nogle rigtig flotte bobler. Også hvis man bare, faktisk behøver man ikke alle de her fancy ting, alle de der små fancy låg. Man kan også bare gøre det med sin hånd. Man kan simpelthen stikke sin hånd ned i noget sæbevand, bare lave sådan en her lille form, og så stikke ned, og så kan det blive en våd, og så har man kan puste bobler ud af det. Man kan også puste bobler i sin hånd. Så hvis man dypper sin hånd ned i noget sæbevand, og så tager et sugerør, så kan man puste direkte på. Og hvis man er virkelig vild med sæbebobler, så kan man tage på eksperimentariet, og der kan man opleve virkelig, virkelig mange fede bobler. Det har også sæbebobler sjov. Så det var alt det, jeg ville sige. Hopper I nyder boblerne.